Da vi skulle lave udbud for helhedsplanen for stadionkvarteret, så vi en hel del udfordringer i, hvordan det skulle strikkes sammen. Og der kunne vi se nogle fordele i, hvis det var muligt at få et samarbejde, længerevarende samarbejde med en entreprenør, sådan at den læring, man fik i den første etape, blev taget videre med til de næste etaper. Her på stadionkvarteret har vi haft muligheden for, som entreprenører, at være meget tidligt med inde i processen. Og i modsætning til andre sager har vi kunne sidde med i færdigprojekteringsforløbet mellem etaperne. Det samarbejde, vi har herude, det fungerer som en slags beredskab, hvor vi ved ikke, hvad der sker, når man bygger, men vi ved, der hele tiden sker et andet, som vi skal agere på sådan her. De udfordringer, vi ikke har kunnet håndtere på projektgruppeniveau, har vi kunnet bringe op i styregruppen. Styregruppen har en stærk forankring i de enkelte virksomheder, hos boligselskab, hos rådgiver og entreprenører på direktørniveau. Det tror jeg har været med til at øge beslutningskraften. Det var sådan, da vi gik i gang i etape 1, viste sig, at murværket havde det radikalt dårligere, end vi havde forventet, og dermed også udbudt. Da vi så skulle forhandle en pris på etape 2, 3 og 4, har vi kunnet se, at vi har været nødt til at sætte betydeligt mere tid til at få prisen på plads med entreprenøren, end vi oprindeligt havde regnet med. Og det var simpelthen for at kunne nå til en enighed og have en troværdig pris at gå videre med. Et eksempel på en af de optimeringer, vi har lavet i forbindelse med, at der skulle indgås en aftale om en ny etape, var badeværelserne, hvor det var sådan, at de oprindeligt var udbudt med en stor del malerbehandling, og det var simpelthen af økonomiske årsager, at vi havde siddet og smødsaget til det. Og hvor entreprenøren var udfordret af processen mellem maler og murer, så det gjorde, at vi fik tilbudt at han ville sætte fliser op over det hele, uden mere pris for os. Og det er en løsning, som driften har været sindssygt glad for, fordi at den er driftmæssigt billigere, og badeværelserne bevares pæne i længere tid, og det betyder også noget for huslejen, for beboerne over driften på sigt. Så det er jo sådan en løsning, vi har været rigtig glade for, at det blev en mulighed. Fordelen ved, at vi har det tæt samarbejde med entreprenøren og bor herude, er jo som forleden dag, hvor vi er i gang med at renovere de her badeværelser, og når vi banker terrassegulvet op, så rasler loftet ned i hovedet på håndværkerne. Det kan vi ikke have, og derfor kan vi jo rykke ud, gå 50 meter derover, og så finde en her og nu løsning, hvordan eliminerer man den risiko for noget i hovedet, sådan så at byggeprocessen, som vi kan stoppe, den bare fortsætter kontinuerligt. Og jeg tror faktisk også, det er med til, at vi i dag står i en situation, hvor vi har kunnet håndtere de udfordringer, vi har haft omkring variationen i boligblokkene, således at vi faktisk følger den oprindelige tidsplan. Det er noget, vi vil bringe med os videre som en læring på fremtidige projekter.